godmorgen. Ja, normalt når vi plejer at præsentere brudepar og finalepar, så taler vi med to, men det gør vi ikke lige præcis i dag. Men det er jo ikke fordi, du skal giftes med dig selv. Nej, jeg skal jo giftes med min kæreste, men hun ved jo absolut ingenting om, at jeg har meldt os to til det her. Hvordan kan du finde på det? Jamen altså, nu er vi har set hinanden i 11 år, og jeg elsker hende overalt på jorden, så vi har 2 børn sammen, og nu er det ligesom noget videre til næste skridt. Du har vel friet til hende, ikke? Nej, jeg har ikke friet til hende endnu. Du har ikke friet til hende endnu? Nej, det har jeg ikke, og det er jo så det, jeg havde tænkt mig at gøre på hele Syddanmark. Ja. Altså, jeg synes jo, der er lidt kronologiske problemer her med rækkefølgen, men jeg synes, det er frisk nok, at du melder til bryllupskonkurrencen, og så må vi lige ordne de der små formaliteter bagefter. Ja. Ja, så må jeg håbe, at hun siger ja jo ikke. Men hvordan skal det foregå, Kenneth? Skal vi ringe op til Vivi, og så tager du den derfra? Ja, jeg har lavet en lille tale, som jeg sat på at holde for Vivi, hvis jeg kan. Og så regner jeg med, at hvis I bryder ind, når jeg har spurgt en gang, så har jeg også lavet en sang til hende, og jeg har fået hele min klasse. Jeg er jo VVS-faglærer på teknisk skole, så jeg har fået min VVS-klasse til at hjælpe mig med omkvædet i sangen, jeg har lavet til hende. Hvordan har du det lige nu, Kenneth? Jeg er så nervøs. Ja. Så det er jo et af de store spørgsmål, man skal til at bevæge nu. Jo. Ja, så, det er det. Altså, du er ikke alene om at være nervøs, Kenneth. Jeg sidder også og har sommerfugle i maven, og mine håndflader er helt svedige. Ja. Jeg synes, det er fantastisk, at du gør det. Det er nok den mest romantiske måde at gøre det på. Så hele tiden med til vores bryllup fra start til slut. Ja, lige nøjagtigt. Men der var Kenneth, jeg ved, du er nervøs, og det er jeg også. Det er vi også, det er vi alle sammen. Syddanmark er nervøs i øjeblikket, så du får lige en enkelt sang til lige og få nerverne på retkølen, så er vi klar med dit frieri efter Nelly Furtado. That's for sure. Furtado og I'm Like a Bird. Godmorgen. Klokken er 7:18. Skala FM. Vind Morgenministeriets eventyrlige bryllup. Med fest på Hindsgavl Slot i Middelfart. Brudekjole fra Panayotis og fantastisk bryllupsrejse fra C-dagen. Til at tale lidt langsomt, det er, at jeg er lidt nervøs i øjeblikket. Jeg har faktisk i hjertebanken, som om det var min allerførste radioudsendelse. Jeg har fået noget polyesterlignende tøj på i dag. Jeg kan godt mærke, at jeg sveder lidt ekstra. Ja, vi sidder herinde og har det klar med håndflader, fordi vores næste finale i kampen om at vinde i det eventuelle bryllup, det er Kenneth og Vivi fra Sønder Omme. Måske. For det kræver nemlig, at Vivi overhovedet vil giftes med Kenneth. Kenneth har nemlig meldt dem til konkurrencen, men har ikke fortalt noget om det derhjemme. Og faktisk slet ikke friet til Vivi endnu. Det vil han gerne gøre nu, direkte her i Morgenministeriet. Ja. Og situationen er, at Kenneth lige nu er på arbejde. Han underviser en VVS-klasse på teknisk skole, og hele klassen er blevet overtaget til at synge med på et omkvæd, når han skal til at synge for Vivi i forbindelse med frieriet. Man må sige, det er gennemført, hva'? Det må man, ja. Og Kenneth, er du ved at være klar til, at jeg ringer til Vivi, så du kan fri til hende direkte i radioen? Ja. Jeg har din tilladelse til det. Ja, det har du. Vil du fortælle hende, at hun er i radioen, eller... Nej, det skal hun ikke vide. Hun skal ikke vide noget som helst. Jeg ringer hjem til hende, som jeg normalt gør en gang imellem, og så tager vi den derfra. Så vi tiger stille? Vi tiger stille, ja. Så må I gerne bryde ind en gang, når jeg har spurgt om store spørgsmål. Ej, Jeg er sindssygt nervøs. Nu håber jeg ringer til den rigtige. Men så kom du bare videre. Er du klar, Kenneth? Jeg er klar. Jeg kunne godt tænke mig at spille en sang mere, men nej, nu ringer vi. Nu ringer jeg. Sådan, så er der hul igennem, og vi tiger stille. Det er Vivi. Hej, Vivi, det er Kenneth. Hej, hvor ringer du fra? Jamen, jeg ringer over fra skolen af. Vi har hemmelige nummer her på skolen, så det er derfor. Og så fik du afleveret børn i morges? Nej, vi har fået en fridag bestemt det. Nå, I har en fridag? Nå, okay. Så har du med et barn over det hele. Ja. Nå, men jeg ringer jo sådan til, fordi at, jeg har noget vigtigt at vente med dig, Vivi. Det er alvorligt, synes jeg. Ja. Det er bare... jeg har prøvet at sidde og strikke lidt sammen omkring os to, Vivi. Og vi er jo kendt hinanden i lidt over 11 år her. Og jeg kan huske første gang, jeg mødte dig til en 18-års fødselsdagsfest. Vi har delt meget sammen, og så har du givet mig 2 fantastiske drenge, Mathias og Alexander. Dine børn, de elsker dig over alt på jorden, og jeg nyder at se det stærke bånd, I har sammen. Jeg elsker dig meget højt, Vivi. Også selvom der er gået 11 år, så ønsker jeg at bruge min tid sammen med dig. Jeg har prøvet at finde en sang, som udtrykker mine følelser, og den vil jeg gerne synge for dig.
Og sangen det er med Rasmus Nør, og den hedder Sød Musik. Du er vild som rock. Ukendte gys, der strømmer i min krop. Alt er for meget og slet ikke nok. Du rører mig til tår, før du holder op. Du er violin. Du smiler i søvne og kan danse. Og blander din snokken med mundskin. Stemmer mit bryst og putter dig ind. Du i takkene, jeg synger. Du i tonerne, der strømmer. Du i drømmene, jeg strømmer. Du er sød musik. Intet i verden er som dig. Mange flere farver og meget større. Ligesom sød musik. Ja. Jeg elsker dig. Vil du gifte dig med mig? Ja, det vil jeg gerne. Fantastisk! Hej Vivi, det er Kenneth, og det er Brian, og det er Charlotte fra Morgenministeriet. Ja, hej. Hej. Ikke bare har Kenneth stået foran sin klasse på Herning Tekniske Skole og friet til dig og fået hele holdet til at synge. Han har også gjort det foran hele Syddanmark. I radioen. Du er i radioen i øjeblikket. Okay. Kenneth, det var flot gået. Ja, hold da op, hva'? Det var det. Og Vivi, jeg hørte et ja. Ja, det gjorde du. Så I skal giftes, Ja. og ikke bare har han friet direkte i radioen, han har også meldt jer til konkurrencen, hvor I kan vinde et eventyrligt bryllup. Okay. Hold da. Det vidste du ingenting om, bare Vivi. Nej, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal finde på at sige lige nu. Det kan du gøre at holde noget hemmeligt for dig, hva'? Ja. Synes jeg, det er meget sjovt at bemærke den forskel, der er i Kenneths stemme nu, og så da vi talte den for tid siden. Ja, det var sgu da godt gået. Hvordan har du det, Vivi? Lidt mærkeligt, vil jeg sige, men glad. Må jeg lige spørge Charlotte, hvordan har du det? Jamen, jeg står her og tør tårerne væk fra øjnene. Charlotte, hun står og tuder herinde. Så havde Vivi sagt nej, Kenneth, så tror jeg, Charlotte. Ja. Kenneth og Vivi, I er hermed vores finalepar nummer 5. Stort tillykke med det, og tak fordi vi var med til det her fantastiske øjeblik for jer. Du kan møde Vivi og Kenneth på vores hjemmeside skala.fm.